leegje, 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 bolt, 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 bolt. Via, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 her, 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 her. Leegje, leegje, bolt, bolt, via, via, pu, pu. Club, club, ven, ven, efra, efra, godt, godt. Hej, hej, her, her, vaden, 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 vaden. Ja, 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 ja. Indføre, indføre, indføre,
Indføre. Lade. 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 Pæn. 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 Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Se. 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 Vaden. Vaden. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Varm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Bror. Bror.
Bror. Bror. Kontroller. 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 Klasse. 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 Takke. Takke. Til. Til. Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. Klasse. Komme. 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 Undskyldning. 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 Tå. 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 Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Tå.
hår. Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. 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 Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Og. Og. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed.
Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ingen. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ingen. Ingen. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. Over. Over.
Over. Mening. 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 Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Glide. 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 Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. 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 Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. Fantastiske.
Fantastiske. Fantastiske. Række. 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 Bygning. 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 Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. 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 Stadig. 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 Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet.
Aktivitet. Information. Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller.
videnskabsmand, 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 engel, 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 engel. Eksempel, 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 soldat, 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 soldat. Fremtid, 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 natur, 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 natur. Plante, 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 respekt, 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 respekt. Vil, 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 vil. Websted, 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 websted. Videnskabsmand, videnskabsmand, engel, engel, eksempel, eksempel, soldat, soldat. Fremtid, fremtid, natur, natur, plante, plante, respekt, respekt. Vild, vild, websted, websted, rose, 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 rose. Billet, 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 størrelse, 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 størrelse. Butiksindehaver, butiksindehaver, butiksindehaver,
Butiksindehaver. Plast. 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 Genbrug. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Rose. Rose. Billet. Billet. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. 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 Programmør. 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 Jurist. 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 Præsident. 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 Indkøbscenter. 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 Klik. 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 Skal. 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 Grine. Grine.
grine, grine, løbetur, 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 sæbe, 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 direktør, direktør, programmør, programmør, jurist, jurist, præsident, præsident, indkøbscenter, indkøbscenter, klik, klik, skal, skal, grine, grine, løbetur, løbetur, sæbe, sæbe, kage, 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 kaste, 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 skrig, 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 støj, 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 Gud, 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 flittig, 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 vær, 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 dyr, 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 overskyet, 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 tage, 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 kage, kage, kaste, kaste, skrig,
skrig, støj, støj, Gud, Gud, flittig, flittig. Vær. Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende, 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 banan, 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 banan. Modig, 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 dygtig, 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 dygtig. Heldig, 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 tør, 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 tør. Tone, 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 tone. Snedækket, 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 snedækket. Soleri, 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 soleri. Rejse, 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 rejse. Blæsende, blæsende, banan, banan, modig, modig, dygtig, dygtig. Heldig, heldig, tør, tør, tone, tone, snedækket, snedækket. Soleri, soleri, rejse, rejse,
Purdi. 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 Snemand. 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 Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. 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 Purdi. Purdi. Snemand. Snemand. Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. Tjener. Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. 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 Løber. Løber. Løber.
Løber. Regnfuld. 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 Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Grund. Grund.
Grund. Grund. Som. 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 Vælge. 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 Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Hen. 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 Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Bi.
Han. Han. Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyse. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning.
dronning, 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 leder, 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 leder. Rektangel, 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 grav, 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 grav. Kalkun, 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 en anden, en anden, en anden, en anden. Majs, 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 honning, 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 honning. Blok, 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 lægge, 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 lægge. Dronning, dronning, leder, leder, rektangel, rektangel, grav, grav. Kalkun, kalkun, en anden, en anden, majs, majs, honning, honning. Blok, blok, lægge, lægge, bygge, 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 bygge. Klar, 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 net, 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 net. Berømt, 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 berømt,
Venstre. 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 Lige. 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 Kontor. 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 Stolpe. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Væk. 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 Bygge. Bygge. Klar. Klar. Net. Net. Berømt. Berømt. Venstre. Venstre. Lige. Lige. Kontor. Kontor. Stolpe. Stolpe. I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. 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 I nærheden. I nærheden. I nærheden. I nærheden. Vund. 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 Antyder. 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 Mens. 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 Sinde. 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 Imponere. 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 Postkort. Postkort. Postkort.
Postkort. Jernbane. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. Sinde. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Gade. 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 Følge. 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 Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 Fordi. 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 Gade. Gade. Følge. Følge. Allerede. Allerede.
passer, passer. Eksamen, eksamen. Hårdt, hårdt. Færdig, færdig. Tidlig, tidlig. Rut, rut. Fordi, fordi. Asien, Asien. Asien, Asien. Opdag, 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 opdag. Hjerte, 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 hjerte. Ø, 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 ø. Indiske, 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 indiske. Historisk, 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 historisk. Post, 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 post. Venlig, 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 venlig. Låne, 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 låne. Nå, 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 nå. Asien, Asien. Opdag, opdag. Hjerte, hjerte. Ø, ø. Indiske, indiske. Historisk, historisk. Post, post. Venlig, venlig. Låne, låne. Nå, nå. Elektronisk,
elektronisk, elektronisk, elektronisk, opret forbindelse, opret forbindelse, opret forbindelse, opret forbindelse, igennem, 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 forretning, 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 lavermad, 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 drikke, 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 betale, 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 lave om, lave om, lave om, lave om, hun, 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 svigte, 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 elektronisk, elektronisk, opret forbindelse, opret forbindelse, igennem, igennem, forretning, forretning, lavermad, lavermad, drikke, drikke, betale, betale, lave om, lave om, hun, hun, svigte, svigte, brug for, brug for, brug for, brug for, bestille, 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 butik, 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 plads, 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 plads,
stærk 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 gul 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 langsom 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 fly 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 udenlandsk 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 lilje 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 brug for brug for bestille bestille butik butik plads plads stærk stærk gul gul langsom langsom fly fly udenlandsk udenlandsk lilje lilje marked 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 rik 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 sælge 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 mestre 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 vend tilbage vend tilbage vend tilbage vend tilbage ejer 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 yay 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 fangst fangst fangst
Fangst. Øer. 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 Punkt. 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 Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale.
Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur.
tur, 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 siden, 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 siden. Ben, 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 sit, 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 sit. Sitte, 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 skubbe, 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 skubbe. Teleskop, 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 ned, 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 ned. Legetøj, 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 legetøj. Jorden, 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 jorden. Tur, tur, siden, siden, ben, ben, sit, sit. Sitte, sitte, skubbe, skubbe, teleskop, teleskop, ned, ned. Legetøj, legetøj, jorden, jorden, blå, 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 blå. Flyde, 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 flyde. Udenfor, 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 udenfor. Romskib, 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 romskib.
Mærkelig. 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 Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Internetside. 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 Procent. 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 Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Romskib. Romskib. Mærkelig. Mærkelig. Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Internetside. Internetside. Procent. Procent. Lys. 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 Hvid. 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 Hoppe. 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 Ein. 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 Jord. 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 Særlig. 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 Glinte. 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 Også. Også. Også.
Også. Andet. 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 Cirkel. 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 Lys. Lys. Hvid. Hvid. Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie. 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 Skjule. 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 Klippe. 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 Søge. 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 Tikke. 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 Betyd. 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 Pas. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe.
Søge. Søge. Tikke. Tikke. Betyder. Betyder. Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Markør. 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 Opmuntre. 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 Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende. Løbende. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed.
Begivenhed. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. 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 Sag. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Søvnig.
Vej. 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 Trafik. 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 Chauffeur. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Hjørne. Hjørne. Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tandlæge. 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 Tre. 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 Plakat. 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 Stof. Stof. Stof.
Stof. Høre. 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 Rådgive. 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 Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Plakat. Plakat. Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive.